Ej! Jeg tror bare ikke, det gælder om, at jeg kan ramme, tror jeg. Nå, okay. Nå, okay, Crocodile Dundee, det var ikke dig, eller hvad? Nå, okay, det gælder alligevel om, at Der var altså alligevel nok close til Niels. Det var mig. Hvordan gjorde det? Ja. Du skal bare skulderen ind. Ja, okay. Hvad siger du, Kirke? Eller Bien, hvad gør du? Du gik ind forlands, eller hvad? Jamen, Bien, prøv lige at gøre igen, hvad du gør. Prøv lige Jeg kan ikke huske, hvad man gør. Nå, prøv lige igen. Hvad hedder de skinne? Prøv lige det. Ja, du er mindre. Ja, men Hvorfor skal du have det her vejhænding af for at komme derind? Hvor meget fylder det? Hvis I kender den. Det gør vi sgu da ikke. Ind med ryggen først. Så er det helt ind i hjørnet. Så er det helt ind i Jeg hjørnet. Kirke ryggen. Jamen, så prøv lige at holde ved det der. Så hold nu ved det der. Så er det helt ind i hjørnet. Ja, Tony Hawk. Nej, ryggen først. Ja, så luk. Så ned med hovedet. Så hovedet ned med hovedet. Det er hovedet ned med den egen ben. Det siger armen ind der, så. Ja. Det var godt med, at der var salt på det der. Og du vinder på game, du. Nej, så på den arm ind, og så luk bare bilen. Nej, du skal ned. Så bliver lidt på med ryg. Ja, så ned. Kig med benene. Kig med benene, kig med benene. Skynd nu bare at lukke. Ja, bare glem. Ej, op. Ej, åben for staten. Sæt det i gang, sæt det i gang. Åben nu. Ja. Få dig klart. Få dig klart. Nej. Jeg slår skid. Hvad siger du? Jeg slår skid. Skid du.